Tag billedet. Ellers bare mester foran dem. Ej, han kigger her. Prøv nu. Se, nu kan du. Han sidder og kigger lige nu. Ej, de vil gerne ind til de andre, hva'? Hvor er det synd. Også det er synd, de ikke kan komme ind til. Jeg tror ikke, de kan lide Tommy. Nej, de vil heller ind til den anden gruppe. Jeg tror, de synes, han er mærkelig. Ja. Ej, det var også synd, hva'? Ej, jeg får også Ja, du får da mega god ud, det her. crazy. Ja, ej, det er da mega godt. Prøv igen, der er flere gode bidder. Bare bliv ved. Ja. Ja, Jomar, han er også kastreret. Ham derovre. Okay. Det er nogle gode billeder, du kan få her. Så er du godt nok heldig, hva'? Vi havde ikke rigtig nogen forventninger efter dagen i går, vel? Men den her gruppe er meget sjov. Ja, det er den. Er det din yndlings, der går lige der? Ham, der går bag os. Nå, okay. Ham, der kommer nu. Ja, Det er Jomar, der går forrest. okay. Hej, baby. Kan du ikke lige tage nogle billeder, nu de er ude, skatter? Han kigger. Hvem rører? En pige, hun gik lige hen og pillede ved det. Nej, jeg prøver bare at rykke op. No, I think it'll chew up first. You're up there now. Come on, give me your... Come on, Evan. Can you see them sitting on the sticks? Man kan se bonoberne heroppe også. Og de sådan kravler op. He's very... Oh, they come down there. Følger de med i, at chimpanserne er udenfor, eller hvad? Jeg tror, i går, der virkede det sådan lidt. Put him down, he's too heavy. He's too heavy. Godt nok forrykket, Kibali. Ej, det er da et vildt flot billede i form af den der gule busk bagved den. Eller foran. Det var flot, hvis vi lige kiggede. Ja, selvfølgelig. Men det er stadigvæk flot. Bare Sina. Jeg har lige taget nogle billeder af dem, hvor de har rykket til. Ja, det er også flot. Det ser virkelig flot ud med den der busk der. Han er på vej ind igen. Der er helt vildt gang med bonoboerne. Han er henne på. Men så løb hen til ruden og se, om du kan nå at fange det. Jeg tror rigtig godt, han vil ind til kroppen. Ja, det tror jeg.
Må jeg se her? Sejt billede, du kan lige få her.